चलो खेलो शवेक में शिक्षणिक में شامیم شبیک میا شکی مکی میا شاید ved min bamse hader mig. Hold da kæft. Hold da kæft. Jeg tror bare, jeg skal vælge at sige farvel. Jeg vil gerne sige farvel til alle jer, som står derude. Så må jeg sige... Så må jeg sige, at jeg er glad for jeres hjælp. Sige farvel til jer alle. Alle sammen. Ingen vil se mig mere. Tænker bare... Farvel i hvert fald. Se! Stjerne kan også se det med klima. Hej Karen. Vi kommer til at savne dig. Så jeg skal nok hjælpe med at passe på din bamse. Og så kommer jeg også til at få se bedre til simpelthen. Og jeg elsker dig. Simpelthen. Tak fordi fuck, jeg elsker også dig så rigtig så meget. Jeg var glad for, at I var der. Jeg var glad for, at I var der for mig. Men jeg føler bare ikke så rigtig, jeg ser med at leve. Ved ikke, så ved jeg hvad. Jeg tror faktisk, jeg gør noget andet. Skille mig herover, hopper. Så vil jeg ikke se mere. Jeg gider se mere. Jeg vil ikke se mere. Næsten alle hader mig. Næsten alle sviner mig til. Jeg har ikke mere at sige her ude med det. Stop, stop, stop. Jeg har ikke mere at sige her. Skal jeg finde det? Jeg har ikke mere her at gøre. Jeg tænker bare... Fuck! Shit, man! Jeg tænker bare... Nej. Sej! Jeg slår nu! Så bange. Så kan jeg ikke mere. Så kan jeg ikke mere. Hvem fuck er Sam? Hvem fuck er Sam? Så kan jeg ikke spille ham. Hvad fuck? Men hvad for... Må jeg få krammer inden shopper? Må jeg få krammer? Ja, så må jeg gerne få krammer for krammer for krammer. Hvad fanden? Hvad fanden? Hvem er du? Skal jeg ikke tage det her? Så. Jeg kommer til at savne dig. Jeg kommer til at savne dig. Så jeg har noget til dig.
pick up a kitty. It's okay. She'll know my name. She'll know my name. Tak. Shit. Jag kan inte mer. Jag hoppar så tidigt för gott. Jag hoppar så kommer jag för gott. Så okej. Så okej. Vi ses. Vi ses allesammen. Det var godt at kende jer. Hej! Carl! Hvad skal jeg gøre uden dig? Tusind hvad for... Nå, så skete det. Så skete det, ingen havde troet, der ville ske. Carl valgte at hoppe. Carl død. Fuldstændig C-kode. Vi har ikke Carl længere. Men det kommer meget snart en ny karakter ind. En ny karakter, der er sjov. En ny karakter, der bliver Carl på en måde. En lidt sjovere content karakter. En karakter. Bliver en karakter, der kommer til at gøre noget for livet. Kommer til at gøre noget for andre. Kommer til at ofre sig selv for andre. Sådan bliver Carl. Ikke mere. Så bliver en ny karakter. Carl død. Fuldstændig død. I andre byer nej. Den her ja. Carl. Prøv at se hvor langt han kunne overleve. Prøv at se om han kunne. Men ingen kunne lide Carl mere. Carl havde lige fundet sig to venner. Mere faktisk. Men så mistede han livet, fordi han fik for meget. Han kunne ikke holde til mere. Carl kunne ikke holde til noget mere. Lægerne afgjorde, at han var August døden. Carl er den 28. i første 2022, 23, 23. Er klokken 23, 23?
afgået til døden inden for Life City. Carl, en 15-årig dreng. Store drømme og stort håb. Ingenting blev opfyldt. Det eneste, det endte med, var Carl, der døde. RIP Carl. Den 28. i 1. 2022. Klokken 23:23. Carl afgået til døden. Hvil i fred, Carl. Farvel. Men dog ved jeg, at vi har nogen herinde. Vi har nogen herinde, som gerne vil sige noget til Carl. Drenge, jeg ved, der er nogen af jer, der gerne vil sige noget til Carl. Er det rigtigt? Eller hvad? Jeg kan godt sige et par ord. Så værsgo. Ja. Carl, jeg lover dig, jeg skal nok passe på din bams derude. Det, ja. Du har gjort så meget for mig. Og jeg kommer til at savne dig. Jeg har ikke mere at sige. Jeg er tom for ord. Andre, der har noget? Fuck, er det der? Ingen kom der. Hvem er Blondie? Blondie. Fuck er det? Stormzy, har du noget? Du har ikke noget? Ingen kommentar. Så er der ikke andet end at sige... Carl! Tak. Tak. Mange tak for at være der for os. I de hårde tider. Mange tak, Carl. Mange tak. Carl, du vil være savnet, og du vil forblive savnet. Vi ses, Carl. Det har du også set, hvad jeg har lavet. Kom med dig. Prøv at kigge ind i Carl Minder. Jeg har Discord her med Carl Minder. Carl sov stille inden den 28.1.2022 23 døde Carl. Rick Carl Raksen døde den 28.1.2022. Der er mange. Jeg ved godt, jeg måske lige har lavet en større fuck. Vi ses, Carl! Farvel, Carl.